Things louder. Så er der fandme fart på, gutter. Nej, men jeg synes, du er sikker på alt muligt. Er det dig? 3 idioter. Kan I overhovedet? Kan I høre mig? Breaking news, scooters and hooters and... Det er oppe at skubbe! Jeg har lige interviewet dig. Jeg er muligvis ved at dø nu, fordi ham der han var fucking efter mig. Okay, Hvad synes du om den økonomiske krise, vi er i lige nu? Okay, ja, det er meget fint. Du må godt slemme mig nu. Okay, du er ikke fan. Jeg har forstået det. Er du heller ikke fan? Ah! Faktisk ret nørd. Han er også ret mig. Han er på vej igen. Han er på vej igen. Nej, halløj! Henning! Henning! Miles, er du død? Nej, ikke endnu! Hold da kæft, han er skræmmende ham der. Jeg fandt Aske